Mykolajiv er, med sine 460.000 indbyggere, en havne- og industriby lidt større end Aarhus. Den ligger i det sydlige Ukraine og er økonomisk og kulturelt centrum for en region af det samme navn. Udover værfts- og tungindustri, så spiller landbrug og fødevarefremstilling, her solsikker så langt øjet rækker, en fuldstændig central rolle på egnen her. Careful, please. Et andet sted i byen blev bomberne fatale for virksomheden Nikotex, som Natalia Konstantinova var teknisk direktør for. One of the rockets from here, In the hole? and another rocket on this place. Here. Everything destroyed? Yes. What's the story? Fabrikken skabte blandt andet isoleringsmateriale til bilindustrien. In a card or something like that. Nu ligger livsværket i ruiner, men ejerne har ikke mistet hverken troen på eller viljen til at komme tilbage. We have no money only. Exactly. What comes in here and goes out? Nikotex deler skæbne med i hundredvis af andre virksomheder. De kan lave produkterne, de har eller de havde et marked, men de skal have hjælp for at komme på benene igen. Den danske indsats i Mykolajiv er af FN og EU udsat til at være et mønstereksempel på effektiv, hæderlig og transparent regeringsførelse i hele Ukraine. Danmark er entydigt ikke bare den støtte, vi har leveret til Ukraine, men vi er også et af Skandinavien er i det hele taget, og Danmark er i særdeleshed et af de lande, som Ukraine stræber efter at ligne. Man må ikke tage fejl. Ukraine er fortsat et land i krig. Der er udgangsforbud og mørkelagt om natten. Der er daglige strømudfald, og forsyningen af både vand og varme er udfordret. Selv har han tidligere produceret moderne generationer af skibe til redning og brandbekæmpelse, og han drømmer om, at hans jord kunne fungere som en ukrainsk version af Lindøværftet, som en mangfoldig industripark med direkte adgang til havet. I Ukraine er troen på varig fred og håbet om at skabe et bedre land helt fundamentale elementer i strategien for både land, frihed og forretning. Og ukrainerne er så klar til forretninger på nærmest alle niveauer. Spørgsmålet er nu, er vi også klar?